Er I klar til at smække popmåsen? Det er vi. Nemlig Dansk Melodi Grand Prix 2005. De bedste fra dansk popmusik kæmper om en plads i finalen. Et kæmpe show, der fejrer 50 års Melodi Grand Prix. Et forrygende popbrag, direkte fra første række, med klassikere i ny forklædning. Kort sagt, Melodi Grand Prix på den fede måde. Det er lørdag kl. 20 på DR1. Er I klar til at smække popmåsen? 10 spændte finalister med sange fra nogle af Danmarks dygtigste popskrædere står parat i Forum Horsens. Klar til at synge og kæmpe sig til en førsteplads. Et felt, der aldrig har været stærkere, bedre og mere topsvedigt. Glæd dig til forrygende popfest direkte fra første række. Og det er i morgen kl. 20 her på DR1.